Hej venner, mit navn er Joey, og bedre kendt som Napster, i det her miljø i hvert fald. På fredag der er det tid til HTX Connection-laget ude på Teknisk Skole Fredericia, og jeg kommer selvfølgelig med en masse andre fra Deco Derbs holdlag, og det er nok fjerde gang i år, at det er fjerde gang i alt, jeg skal til lagen ude på skolen. Og i år det bliver pisse fedt. Alle de andre gange har været mega fede, og jeg er sikker på, at i år det bliver pisse fedt. I år der har jeg sørget for, at vi får nogle præmier, nogle sponsorater til turneringerne, og jeg har lavet en lille konkurrence til os, og det kommer jeg ind på lige om lidt. I år til landet, der har jeg valgt at lave en lille konkurrence, og den er rigtig nem, og alle, der deltager til landet, kan være med i den her konkurrence. Det du skal gøre, det er, at du skal gå ind på YouTube, så skal du logge ind med din YouTube-account, og når du har logget ind på din YouTube-account, så skal du gå ind og søge DK Derbs, eller klik på film her, og så kommer den på vores kanal. Så skal du se alle vores film. Alle vores film. Og du skal like de film, du godt kan lide, og skrive en kommentar, hvis du har lyst til det. Og så skal du subscribe på vores kanal. Når du er subscribet på vores kanal, så skal du finde mig i weekend. Og når du finder mig, jeg er ikke så svær at finde. Jeg sidder i klasseværelset, eller går ud i kantinen, eller er udenfor og snakker med nogen. Kom hen til mig, og så lige sig dit YouTube-navn. Grunden til, at du skal sige dit YouTube-navn, det er, at så kan jeg se forskel på, hvem der har deltaget fra lagen dag, som den her konkurrence til. Og jeg kan se forskel på, hvem jeg har subscriber i forvejen på kanalen. Så der ikke bliver blandt sammen, og jeg skriver til en fra Skagen af, og det skulle vi helst undgå. Og så trækker jeg lod af alle jer, der har valgt at subscribe på vores kanal her til dagen. Og det bliver enten fredag aften, eller lørdag middag, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvornår det bliver endnu. Og præmierne, det får jeg se nu. Sådan der. Præmien til den her lille konkurrence her, det er det her, som vi ser på bordet. Og det er simpelthen LAN Parken. Og jeg trækker lod om en af jer dejlige mennesker, der har subscribet på kanalen, og som sidder til LAN. Enten fredag aften eller lørdag middag eller sådan noget. Må vi lige se, hvordan det bliver. Og LAN-pakken, det er selvfølgelig tre positive tips fra Kims af. Så er der et halvandet liter cola til at skylle helt ned med. Og når timerne er ved at blive lange, og du skal gøre dig klar til at spille i næste turnering, eller bare vil holde dig vågen, så er der fire energibørger der. Og til dagen derpå, så er der en pakke blandet smog her. Som sagt, det er nemt. Gå ind og subscribe på DK Derbs på YouTube, og kom og find mig til Aner her i weekenden. Og jeg skal nok sidde i en af klasseværelserne, men jeg vil være ude i kantinen, og jeg vil sikkert også stå udenfor. Så kom lige og find mig og prik mig skulder, og så kom og sige dit YouTube-navn. Så er du med i lodtrækning med alle de her lækkerheder her. Det her, det er præmiebordet, eller i hvert fald sponsorerede præmier. Skal vi starte med Counter-Strike Global Offensive, der har jeg fået 5 gavekort fra Nørreby Radio TV, som er en tv-forretning, der ligger i Nørreby på Vestfyn. Det er 5 gavekort af 100 kroner til vinderholdet af Counter-Strike Global Offensive turneringen. Og det ser sådan der ud. Så har jeg fået McDonald's i Fredericia til at sponsorere 5 gange menuer. Store menuer, skal det lige siges. Til Battlefield 3 turneringen, så der er lidt at spille om der også. Og til vores DayZ Hunger Games eller FIFA 14 turnering, så har jeg fået Istanbul Pizza & Kebab til at sponsorere et gavekort til en pizza eller noget at drikke til med de 100 kroner. Så jeg synes i hvert fald, at det er værd at besøge vores sponsorer til det her lag her. De har hjulpet os, så det også hjælpe dem lidt. Der vil ligge menukort til Istanbul Pizza Kebab på bordene rundt omkring ude på skolen. Så rent dernede og køb jeres mad, eller køb på mærken og køb jeres mad. Støt op om dem. Jeg synes, det er flot, at de har gjort det her for os. Og det skal lige siges, der står godt nok bag på menukortet til Istanbul Pizza Kebab, at de udbringer. Men det gør de altså ikke. Så samles nogle venner i en bil, og så kører ned og får en pizza dernede. Det er super. I hvert fald venner, mit navn er Napster, og vi ses på fredag. Det bliver en fed weekend, og jeg glæder mig til at hilse på jer alle sammen, og jeg håber, vi får en masse gode timer sammen. Pas nu på jer selv derude. Hej.